At. Ja, far! Kom lige. Okay, hvad skal jeg? Du skal... Det er fordi bedstefar han er syg. Så har jeg lavet nogle godt i pose. Så er du med til bedstefar med den. Det skal jeg nok, far. Farvel. Farvel. Hej, Bjørn! Wow. Hej. Hvor er du på vej hen? Jeg er på vej over til min bedstefar. Nå. Han er syg. Nå, vi ses. Ja, hej. Kom her! I posen. Au, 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 au. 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 Kom her! Hej, bedstefar. Det er bare mig, lille Hans. Godt. Hej. Bedstefar, hvorfor er du så behåret i hovedet? Jeg har ikke barberet mig i lang tid. Hvorfor har du stor næse? Jeg har fået det på hovedet. Okay. Hvorfor har du dine store tænder? Det er så jeg bare kan dig. Hvad den? Kom lille Hans. Mange tak. Du skal ind og finde bedstemor. Ja. Med bedstefar. Bedstefar, er du her? Nej. Vi kommer og redder dig, bedstefar. Kom, bedstefar. Kom ud. Skynd dig at komme herud. Så skal vi helt udenfor nu. Ja. Bjørnen er død. Ja! Slut!